Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal vi spille Bedwars Solo. I kan se, at vi spiller ikke med Daniel, men Daniel han er hjemme hos mig, og han kommer til at spille til på min telefon. Så ja. Yeah. Ja, på hans telefon. Så ja, yeah. Men før vi lige kommer ind i videoen, så vil jeg gerne lige rent Hanna, fordi der er nogen, der har sagt, at det er godt. Så lad os bare rent Hanna her. Hanna her, rent og rent. Så nu har vi rentet Hanna. Okay, ja. Yeah. Så lad os bare komme ind i game. Okay, så guys, så nu er vi kommet ind i game. Og selvfølgelig så har vi Hanna kit på. Ja, yeah, det er rimelig godt, tror jeg. Jeg har aldrig prøvet det, okay? Så det her, det er min. Hvis den er. Hvis den er god, så kan det måske være, at jeg køber den. Så ja. Yeah. Nu tester vi den ud. Og ser, om den er god. Så. Oh, Bounty Hunter, okay, så. Og man kan ikke også sige, at jeg hjælper alt. Han er min coach. Ja, eller selvom man er flere. Fordi dengang han har prøvet Hanna, det har jeg ikke. Jeg ja. Ja. Det var tæt på. Jeg er død. Okay, ja, det er fint nok. Og lad os lige proppe det her ind i kisten. Det er lige meget. Oh, fuck. Det er lige meget. ja, nej, jeg har set det, jeg har set det. Jeg kom til at... Ja, jeg kom til at gøre det i voiden, men det er fint. Det er lidt irriterende, at man godt kan gøre det i voiden, men nu har jeg fået den her. Ja. Fordi det er bare så satisfying at dræbe dem. Er der nogen på blå? Ja, der er der. Og det er også en Hanna, level 20. Er der drills? Okay. Ej, jeg henter diamanter. Ikke spørg mig, hvorfor jeg henter bare diamanter, okay? Og jeg tager også blå seng. Præcis, det er derfor, jeg tager en seng. Det gør jeg også. Ej, ej. Jeg har bare set mange tryt på YouTube, så ja. Nu gør jeg det samme. Mig og Daniel spillede det hurtigste spil i Freddy Freddy, mand. Vi vandt bare. Vi var i gang med introen. Han prøver at komme på mig. Han er. Han kommer tilbage til bilen. Han kommer og rumper over mig. Hvad er det, han laver? Og han er teleports. Jamen. Ja, han har lige brugt en. Og han har også armor. Så. Han teleporter hjem. Ej, jeg kunne have trykket, men jeg nåede ikke at trykke. En bot tate. Jeg pusher ham. Jeg har iron armor. Og han har crossbow. Oha, bror, han autoklikker, eller hvad? Han bruger autoklikker, mand. Nej, hvis han tager min seng, ikke? Ja, han bruger autoklikker. Den autoklikker, noob. Ej, imagine at bruge autoklikker, seriøst. What? Hvordan fik han min seng så hurtigt? Oh my god, fucking. Hvorfor skal han være sådan tryhard? Bror, han bruger... LOL. No way, han ikke bruger autoklikker. Hvor han bruger autoklikker. Så i livestreamen i går. Jeg håber, I så livestreamen. Ja. Der var... Ja, på stængen.
Det samme map? Okay, det finder jeg ikke, fordi vi kan få det der ting. Og jeg er gul, og så er jeg ved siden pink og level 16 Vanessa. Okay, nej, pink er Vanessa. Vi er ikke i det samme game. Eller du er ikke den om, der er ikke nogen barbarian i mit game. Men han kan ikke få en bue, jo så, ja. Respekt til dig, ikke mig. Nå, okay. Okay. Det gør han ikke. Hvis han beskytter sengen, så beskytter jeg også sengen. Samme børn. Han pusher, han pusher. Okay, jeg fik ham før at gøre det, så. Men det er bare godt, jo. Nej. Kom så. Nej, den har 1 HP. Den har 1 HP, seriøst. Ja, det virker godt, men. Ah, han har armor. Han beskytter sengen mere nu. Det er også bare irriterende. Jeg kan godt dræbe. Hvorfor har jeg kun 90? Nå, det har man, når man har hænder kæld om bare. Okay. 90 HP. Det er fordi, det er bare så OP, sikkert. Kommer Wombo. Ned med ham. Åh, yes, der er en. Det var også det, jeg tænkte, jeg ville gøre. Det kan godt være, at I ikke kan høre, hvad Dengen siger, men. Men what? Men når han skader dem, så kan jeg åbenbart også. Yes, jeg fik dem. Men hvis han skader dem, og så kan jeg åbenbart også. Hvis de low, så kan jeg også. Det vidste jeg ikke. Det er smart. Det vidste jeg ikke engang. Jeg kan stadig godt drippe. Jeg ser det. Er han ved dem? Nej, han pusher mig! Han pusher mig! Han tager min seng. Nej, de tager min seng. Men han fik min spiller, lækker mit spil. Smart move. Mener han. Men what? Men okay. Vent, nå, han var en tisse. Jeg fik på alt. Jeg havde 3 kills. Var jeg den ene? Vent, nej, jeg havde 6 kills. Vent, gamet gik sygt hurtigt. 3 minutter. Det var hurtigere end 30-30, man. Ja, det er speedrun tape, man. Det er speedrun tape. Oh, yes, man. Det er mappet med krukker. Og der er 2 numses, fordi de, ja, fordi de er level 20. Orange. Men er det blå? No way, det er faktisk ham. Hej, lol. Det er ham. Men hvad er han blå? Ja, han er blå, okay. Og jeg vil sådan en nynx. Ja, det kan jeg se på skinnet, jo. Man skal skade dem, og så skal. Haha. Følg min YouTube-kanal, boy.
reklameklipper i. Clap by Timmy. Jeg blev lige klappet by Timmy. Hvorfor beskytter han tingene så meget? Det er et solo game, slap af. Han kan godt slappe af. Det er et solo game, det er han godt klar, ikke? Og vi dræbte hinanden. Jeg fik ham dengen. Jamen, jeg døde. Den jeg tog en ting, og så fik jeg ham, og så han dræbte mig, og, og så fik jeg ham også. Og han er kæft, det er faktisk ordentligt okay. Nej, det vil jeg gøre. Jeg går til hans. Okay. I kan sikkert ikke høre, hvad Dengen siger, men... Ja. Øj, der kommer en. Åh, oh, det er ham, det er Evelyn, Det er Evelyn, mand. Mr. Pig. Mr. Pig. Det er ham, der... Han er sygt trash. Mr. Ja, det synes jeg også. Men han er lidt tryhard. Det er ham, der bruger han ikke? Han bruger autoklikker. Ja. Det tror jeg, han gør. Ellers er det bare mig, der er dårlig. Men jeg synes, han gør. Hvorfor ser jeg sådan en mærkelig lyd? Hvad kan du sagtens høre? Okay, så nu går vi bare tilbage til basen. Og ellers købe... Der. Den kan se YouTube. Så vil jeg ikke, hvad du siger. Nå, den spiller spil. Okay. Okay, nice. Eller hvad? Det går da godt. Oh, nu, det er ham, den tryet igen. Jeg tænker, hvordan nåede han hjem? Han nåede at komme hjem. Han nåede at teleporte unge. Hvad er det, du siger nej til? Så spawner en krukke. Jeg skal have krukken. Jamen selvfølgelig elsker jeg krukke. Jeg elsker krukke all day all night. Hvorfor lyder det som om du ser noget med fyrværkeri? Hvorfor lyder det som om du ser noget med fyrværkeri? Hvad er det du ser? What the? Cut in 4K. Der er ingen sælger med bomber. Og han røg ned. Sagde du, er det fyrværkeri eller bomber? Kan du ikke sige noget? Sig. Det kan jeg alligevel ikke høre det. Det er bomber! Der er ingen sælger bomber! Du har lige sagt, det var bomber. Han dræbte sig selv.
Her, mand. Jamen, hvad er det, der sker? Seriøst, jeg forstår ikke. Seriøst, jeg tog den, og så... Altså. Jeg kunne ikke se den. Nu kan du... Hvad har det hele tiden kunne være? 150? Iron i en, okay. Det er fordi, der plejer kun at være plads, når man går væk før en generator, ikke? Og man ikke har været i den, ikke? Der plejer kun at være plads til sådan 100, før den stopper. Men nu er det 150. Nå, ja, det er fordi, jeg er et... Nå, det er forskelligt, okay. Please ikke sige, at jeg er dum, fordi jeg vidste ikke. Nu køber jeg også en økse, mand. Bliver du skudt? Hvad er det, du spiller? Jeg tror, det lyder ikke som et børnespil. Nå. Men hvordan er det så fyrværkeri, hvis det er et krigsspil? Åh nej, nu kommer han. Er det ham? Jeg er blot thirsty. Seriøst, han er seriøst så irriterende ham der. Oh my god! Seriøst, han er seriøst så irriterende ham der. Seriøst, hvorfor skal han være så tryhard? Ja, det ved jeg heller ikke. Lad mig bare sige, at du ikke ved det, fordi jeg er 100% sikker på, at du ved det. Seriøst, så skal han combo one på mig. Ah, dang! Seriøst, hvorfor skal du være så... Hvorfor skal han være så tryhard? Han er seriøst ordentligt svært. Åh! Seriøst! Hvorfor går jeg ind i menuen nu? Bruh. Okay, så guys. Så ja, jeg vil gerne slutte videoen af her, fordi ja, vi har lånt handakittet, og så har vi spillet med det. Det er rimelig godt. Jeg synes det er godt. Stangen synes også det er godt. Så ja, og ham der, vi mødte ham i to games, ikke? Og han vandt begge games. Så ja, det er lidt rip. Husk at like og subscribe, og så ses vi i næste video. Hej hej!